Rigshospitalet hed for første gang Rigshospitalet, da Det Kongelige Frederikshospital blev flyttet til Blejdomsvej i 1910. Hospitalet ændrede navn, fordi det skulle være tilgængeligt for alle borgere. Riget bestod dengang af 2-etagers pavillonbygninger, der omkransede en grønnegård. Senere blev riget udbygget med flere 4-etagers bygninger, der blandt andet kom til at rumme Fødselsstiftelsen, som tidligere var en afdeling på Det Kongelige Frederikshospital. Rigshospitalets faciliteter blev for små for deres patienter og specialer omkring 50'erne til 60'erne. Rigshospitalets faciliteter blev erstattet af 16-etagers høje centralkompleks, der var færdigt i 1970. Udover centralkomplekset blev der bygget et 7-etagers højt kompleks, hvor Fødselsstiftelsen blev integreret. Derudover kom bygningen til at rumme børneafdelingen, fødeafdelingen og en del af onkologisk center. Altså er Rigshospitalets nuværende bygninger fra 60'erne og 70'erne. Rigshospitalet var indtil 1995 ejet af staten, men indgik herefter i Hovedstadens Sygehusfællesskab som højt specialiseret forsknings- og uddannelseshus. Dette er dog ændret for nyligt efter 1. februar 2013, da strukturreformen trådte ind og herefter overtog Region Hovedstaden alle opgaver efter at Hovedstadens Sygehusfællesskab blev nedlagt. Efter denne strukturreform i 2007 indgår Rigshospitalet som det højst specialiserede sygehus i Region Hovedstadens sygehusvæsen. Det samlede budget ligger på 6,8 milliarder kroner og beskæftiger ca. 8.000 medarbejdere. Som det er i øjeblikket står hospitalet med 8 centre, 6 behandlingscentre, 2 tværgående centre og rummer samlet over 100 afdelinger. Det voksende udgiftspres fra 1960'erne og fremad gjorde stigende skatteindtægter og andre indtægtskilder nødvendige. Der blev derfor indført omsætningsafgift, også kaldt omsen, i 1962, og den blev i 1967 erstattet af momsen. I 1970 indførtes kildeskatten, og skatteopkrævningen blev effektiviseret. Indtil samme periode betalte man til sygekassen, der virkede som forsikring, der betalte for læge- og hospitalsbesøg. Det kan sammenlignes med en pensionsopsparing, hvor man selv betaler for senere at kunne udnytte opsparingen. Sygekassen er i dag erstattet med, at man gennem skatten betaler til sundhedsvæsenet og sørger for, at vi har fri adgang til lægebesøg. Siden da er skatteprocenter, momsprocenter og punktafgifter på bl.a. benzin og alkohol steget, og derudover der er blevet indført realrenteafgifter på pensionsformuer, og værdien af rentefradragsretten blev forringet. Desuden blev der indført grønne afgifter og arbejdsmarkedsbidrag.